bruge den friske gås på prøvehunden. Jamen, jeg har en gås mere. Ja, ja. Nå ja, hun skal jo ikke dirigere jo. Nødvendigvis som det er jo svært at vurdere. Ja. Det er uden tvivl hun, der har fattet, fordi det men den brænder jo ind i et eller andet, som slår flot ud af munden på den derovre. Ikke? Og det kan det ser jo bare som det ser sjovt ud, det som hivet fra. Ja. Der hvor den tabte, den løb ned i regnen. Ja, det er det, tøven, den hænger fast i et eller andet derovre. Ja, det ser ud som... Og så bliver den bange. Altså det gjorde den allerede, da den går på land derovre. I det den går på land, så er der en gren, der bevæger sig, så sprang den jo lidt tilbage. Så allerede der har den jo været lidt... Okay. Når det kommer meget af den solsæt nu. Et eller andet sted med de konditioner undervejs. Ja, det må man sige. Nå, det er spændende. Det er godt løst, det er de kører så godt. Den situation, der går for, man kunne godt se noget. Hvis hun har på B-prøver, så er der faktisk 2 her, der kommer på plads. Nye siden af den by. Det er så voldsomt, som man kan have det. Den ene hund, det er sådan et overbys. Og den anden hund, som blev overfaldet, den gik lidt i munden, som den anden blev ud. Vi snakkede mere om overvægelser, der var ikke begyndt at spille sådan på prøve. Det var altså... Også sådan her, som var stadig så... Hvordan har vi lige blevet til at blive så hul? Fejsning? Ja. Så kom ud fra en gård i gård af Ejle. Ja, fordi så ligger Tine derovre. Ja, og man så altså en frisk eller ligge. Nej, der havde vi ved et af hovederne, så det lå en masse hoteller her rundt om, ikke? Der var åbnet en base åbnet ind, og så var for en af fødder, der var, som var måske en helt gang større, men sådan det svaner ude der, helt sort, ikke? Og fra sig, svært at se. Det er sjovt, det er fedt, det er og så kunne det også se, der er nogen, hvor man ser det. Men så er der også nogle, hvor det er jo ligesom, der er nogle, hvor det er næsten en film, han på tips. Ja. Der er mange måder at gøre det på, og man kunne jeg vil håbe for ham, at han gør det rigtigt, at det ikke er et eller andet med for at understøtte sig selv, ikke? Det er rigtig godt. Hvis vi kan få lidt at sige om, hvor der skal fjernes på en sang, er det